Hey folkens, hvad så der? Lasse med hatten her, og i dag, der sidder jeg igen med selveste Robin Kage og som Ritter. Hvad skal vi spille i dag? Vi skal spille endnu mere Rocket League. Yay! Den her gang her, der skal være på hold sammen med som Ritter på det orange hold. Og Robin, han skal være på blåt hold, og han skal være sammen med en robot. Men, han skal tabe. Robin, han klagede sidste gang over, at robotterne, de var for dårlige. Så den her gang her, der har Robin fået en robot, der er på pro difficulty. Som der forhåbentlig kan klare sig lidt bedre, end det var. Så nu skal vi se, om min pro-bot, den kan klare ærmene. Din pro-baller. Ja, nemlig. Det er altid baller. Det er altid baller. Og min pro-bot kan klare ærmene. Ja! Yeah! Hvad er det for en bot? Sådan, Carl Johan! Min, den vil også sige, den hedder Boomer. Det er da også wow. Ej, det er sådan en fed bane. Det er en mega fed bane. Det ligner sådan et kolosseum eller sådan noget. Blablabla. Den hedder faktisk også kolosseum, så... Nå, okay. Teknisk set. Teknisk set. Okay, wow, den der boomer der, den kom faktisk ind og fik retter af det hurtigt fat i bolden. Åh nej, åh nej, åh nej. Jeg så boomer! Nej! Åh, det der var flabet. Nej, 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 nej. Sami, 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 Sami. Sami! Kom så. Kom så. Nej, Robin, du skal ikke tage mit boost. Sorry, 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 sorry. Først skal jeg tage dit boost. Okay, Sami, et indlæg. Det når, at der du eksempelvis sådan sparker den ind fra siden af, sådan så der er, at jeg lige pludselig bare lige kan komme på midten, og så bare lige skyde den sikkert ind. Det er et indlæg, okay? Fodbold med Lasse med hatten. Indlæg. Der kommer til at sidde nogen derude og sådan lidt. Åh, Lasse, det er helt forkert. Oh my god. Oh my god, du gør det så forkert. Prøv lige at tage sig. Oh my god. Altså, jeg kan lave en blok til dig, ikke? Altså. jeg laver en blok. Dude, what? Nej. Hvad laver jeg? Jeg troede, du var færdig bolden. Nej. Nej. Wow. Man ved, det går dårligt, når det er, at Robin han scorer. Ej, okay. Godt mål. En kolosseum. Jeg tror, det er, fordi jeg ikke har regnbue længere. Ja, okay. True. Bliver ved med at køre. Hvis det er, at denne video her, den ikke bliver særlig lang, så er vi altså nødt til at... så er du altså lige nødt til at få to runder med botten. Fordi ellers bliver denne video her alt for god. Nå. Bare sådan, så det er, at du er forberedt på det. Så der du er forberedt. Nej, det kan jeg altså ikke. Det kan jeg altså ikke håndtere. Det kan jeg ikke forholde mig til. Dø, Robin! det lyder bare virkelig bare slemt, det der. Jeg er bare... Dø, Robin! Nej, hvad laver du, boomer? Ej, hvor det flabede. Jeg skulle lige til sådan en spark til bolden. Eller spark til bolden. Køn i bolden. Spark til bolden med min ikke eksisterende ben. Jeg tror altså ikke, man må i det her spil her. Man må ikke spark til bolden med hjulet. Må ikke bruge armene? Eller hænderne? Nej, hvad laver jeg? Det er så tæt på! Hvad skal der ske? Jeg sparkede boomer væk til gengæld. Det er godt, Sami. Yes. Ej, Så jeg får det mindste ros herfra for det her hold. Okay, Sami, jeg har boost, så... Nej, jeg troede, det var den rette vej. Okay. Gider godt at være, det skal jeg bruge. Nej. Hvad laver jeg? Hvad laver boomer? Hvad laver folk? Boom! Skal du være sådan en rage kid, hva'? Jeg hacker dig. Nej. Jeg har den. Okay. Nej, boomer. Nej. Jeg synes boomer er flabet. Det værste er vi. Nej, vi skulle aldrig nogensinde have givet Robin den der fordel der med at spille med den der All-Star. Det er bare fordi han er eller ikke All-Star, en All-Star. Pro-Bot. Okay, jeg tænkte lige, den er ikke All-Star. Så stor en fordel må du heller ikke få. Nej. Nå jo, forresten, tusind tak til Playgames for at hook os op med det her spil her. Det skulle jeg lige huske at sige. Ah! Og hvad glemte ja! Det? Så! Ja! Ej, du var bare ved at glemme det, hva'? Ej, det er så smukt, det der. Det er fantastisk. Sådan helt. Det jeg var slet ikke ved at ramme på at ramme begge to. Jeg kan godt lide boomer sådan køre op langs siden, sådan... Ej. At least you tried. Kom så, Gingerbread Man. Og Sami, nu gør vi det. Yeah! Oh god. Hvad? Døde du? Hvad skete der? Hvordan gjorde du det? Det ved jeg ikke, men jeg vil gerne gøre det igen. Det var Sami, der gjorde det. Var det? Nå, var det? Nej! Så? Nej! Nej, hvad laver jeg? Hvad laver du? Lad os komme ind i feltet! Følg med! Det er så konge! Ikke et øje blinket, eller hvad siger man nu? Hvad blinket? Ikke et øje blinket. Det lyder ret... Sami, red den. Godt red. Det var lige det, jeg gjorde. Det var lige det, der var, du fik gjort. Det var lige det, jeg gjorde. Og vi skal lige have
Jeg tog det så til at sætte på en jeg er allerede klar til at sige det. Jeg er bare sådan helt... Ej, ved du... Nej! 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 Undskyld! Ej, der var ikke noget godt der. Jeg synes lige, vi skal se replay, der var ikke noget godt. Det var faktisk mig, der gjorde det på så... Jamen, jeg kommer så sådan... Nej, jeg skal redde den! Det var sådan en lille tab. Oh. Ja, man. Ej, var jeg bare god. Ej, Robin, du klarer dig faktisk godt med den der probot der. Ja, hvad sker jeg der? Jeg synes stadig probot klarer sig godt, hvis jeg skal. Okay, Sami, du dribler den bare lige lidt. Jeg skal lige have noget boost. Okay? Åh nej. Du kan ikke bare overlade sådan noget der til mig. Jo. Jamen, hvad? Sådan der. Du gør det godt, Sami. Du gør det godt. Ej, min butt. Du må også bare med mig. Kom så. Nej, men lad Robin! Nej, jeg kan ikke ramme. Lad nu være med det der. Jeg kan ikke engang finde ud af, hvor jeg selv er henne. Hvor er du henne? Ja, nemlig. Hvor er jeg henne? Du kan ikke finde dig selv. Jeg kan ikke finde mig selv, altså. Crawling in your skin. Det kravler i min hoved. Lad være med det der drip for noget. Sami, sæt den op. Jeg prøver. Sæt den op. Ja. Nå. Nej, hvad laver jeg? Forkert vej. Ja. Sådan der. Ja, den er inde! Drengene! Drengene! Okay, dreng og pige, må jeg så nok hellere sige. Det var ikke drengene, synes... når det er, det er også dog. Det var faktisk ret smukt. Ja, det... Altså, jeg kræder faktisk lidt lige nu. Jeg er glad for, at jeg ikke har facecam på. Altså, lige nu, der er det salte tårer, der ryger ned i min kind. De smager godt, men Nej! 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 Nordepot! Ej, det er ringen. Jamen, jeg blev dræbt! Så jeg kunne ikke gøre noget på kick! Nej, jeg blev ikke dræbt! Hvad? Jeg er så forvirret. En eller anden grund kunne jeg nakke dig. Okay. Ej, hvor er det underligt. Sami! Jeg prøver! Okay! Der står 3-3. Vi er nødt til at redde den her, Sami. Der er heller ikke så lang tid tilbage. Nej, nemlig. Nej! Nej, hvad laver jeg? Jeg bliver skubbet i røven! Nej! Det... Botten skubbede dig, hva'? Ej! Ja tak, du Robin! Your talk, man! Nej! Okay, vi det går i overtime! Det kommer godt til os i hvert fald! Vi går i overtime! Overtime! Nej! Jeg kunne ikke nå at redde den! Okay, det er orden! Overtime! Kom nu! Så! Det her er den vigtigste runde nogensinde! Boom! Ja, sådan der, vi får den i første omgang! Det er perfekt! Yes! Jeg elsker det! Det er så smukt! Ja! Nej! Min pil vender på hovedet! Nej! Nej, Robin! Oh my god! Jo... Ej, ved du hvad, jeg kan ikke lade videoen slutte sådan der. Jo, du kan. Det kan jeg ikke. Jeg synes, det er en fin slutning. Nej! Det er ikke okay. Den er god. Nej! Jeg har lige fået bubble som trail. Sami, vi skal have en rematch mod Robin, det nu. Så er vi blot hold. Det er altid blå, der vinder, er det ikke det, vi siger? Jo. Det er det faktisk. Ja, det er det faktisk. Hvorfor du blot hold? Jeg har lige sagt, jeg går på blot hold. Og så sådan, hvorfor du på blot hold? GG, Robin. Jeg aner ikke, hvad der skete der. Jeg smadrede mig godt. Wow, du er gay. Det var lidt vildt. Det var lige wow. Lidt vildt. Hey, nu den får du ikke. Nej! Nej! Gik den ikke ind? Jeg har ikke skubbet den. Nej! Nej! Sami! Nej! Sami! Prøv at se det der. Hvad laver du? Sami! Og så står jeg lige og så sent. Ej, det er ærgerligt. Jeg bliver lige nødt til at lade... You tried that word. Jeg bliver lige nødt til at lade den løbe rundt om mig selv inden. Ej, det er så tæt på det der. Det er så vigtigt. Ej, det er det jo ikke, men... Ikke når det er, vi fejler, så er det ikke vigtigt. Så er det irrelevant. Så er det ikke vigtigt. Yes. Så er det irrelevant. Godt, Sami. Yay. Ja. Så. Nej, please, du bliver skubbet. Selvfølgelig skubber jeg dig. Nej, jeg troede lige, at... at den begyndte at lade selvmål. Ja, kom nu! Nej! Det er så tæt på, drengene! drengene! nej, hvad laver din bot?
Lav din numse! Lav din numse! Få styr på din numse! Jeg kan ikke kontrollere... Nej, hvad laver du? Hvis det ikke gjorde det der, så havde jeg haft den! Du kan kontrollere numsen. Det er det, du siger. Du kan pointe, du kan bare, du kan gøre, hvad du vil. Oh. Præcis! Ja! Hvis den ikke havde gjort det der fisk, så havde jeg faktisk haft den. Ja, undskyldninger. Den skubbede væk! Hvad er der med dig, og lige meget om det er, at botten er sådan på rookie difficulty, eller pro difficulty, lige meget hvad det er, vil du bare give den skyld? Den laver noget stupid shit. Ja. Sami? Sami? Vi skal godt gå fast, Sami. Vi bliver nødt til at gå hurtigt. Vi er også blå, vi er Sonic-farvede. Ja, vi er. Det er derfor, at blå altid vinder. Det er fordi, de er hurtige. Nej! Ja. Hvad laver du? Hvor våger du slår mig ihjel? Ved du, hvem der er? Hvor våger du okay. Ja, nu kommer den der med... Ej, jeg træner Navy Seals. Hvad laver den? Se, selv på pro gør den det der dumme der. Ja, okay. Bare se. Jamen, det var fordi, jeg lige pludselig kom med boost, og så var sådan helt... Whoop! Må jeg lige spørge, hvem er der, der har sæbebobler som motor? Det er mig. Det er så fedt. Det er mega sej. Og det har vi ikke engang snakket omkring, sådan måden hvorpå, at man kan customize sin bil. Det er altså super fedt. Jeg vil gerne lige se, hvordan botten prøver at forsvare den her. Jeg er glad for, at vi har taget det her one take, fordi ellers skulle det godt nok virke som om, at botten den er blevet ændret fra at være pro til bare at være noob. Ja, det kunne godt være, at du lige har været en anden, ikke? Ja, jeg har sygt meget vand at ændre den. Man har bare ikke lige kunne se det. Kom så, bot. Numsi. Åh, det var ellers tæt på. Ej, det vil bare begynde at være pinligt, hvis det var den, der var gået ind. Nej, Robin! Nej! Nej! Øj! Det er så ufortjent. Jeg burde... Det ville ellers have været så godt reddet, det der. Ej, og Sami, du var der også næsten. Du var næsten at skubbe den ind. Ja, jeg ved også, hvordan skal jeg røre bolden, eller ej, det er Sami, du går efter den. Sami, du går efter den. Okay. Oh. Okay. Okay. Nej, hvad laver... Hvorfor bomber du mig? Tror du, det er det bomberkaos, eller hvad sker der? Det er radiobilerne. Hvad? Hvor er I henne? Hvor er I henne? Nej! Ja! Svids! Sami! Legenden! Yay! Jeg er en legende! Og så kommer jeg sådan en flyvende derovre i hjørnet. Så kommer Sami! Bum! Øj, det er smukt. Åh, igen! Det skete igen. Åh nej. Er jeg uden en medspiller nu? Ja! Det er lige 2 sekunder, hvis jeg kan komme ind igen. Sami, der er dine technical difficulties. Det er det her med at begynde at opgradere Samis computer, ikke? Og så ikke rigtig lige sådan gennemteste det hele, før man begynder at optaste nogle ting her. Det er ikke så effektivt. Nej, lad være, Robin. Nu har du også en bot med dig, der er pro. Hej, jo. Ja. Har du ikke? Hej. Hvad? Ikke nu? Nej, det var tæt på. Nej, jeg er vigtigere. Løg. Godt, Sami! Ej, er hun tilbage? Legenden! Det kunne også have været et flot mål, hvis jeg faktisk kunne. Ja, nej, det kunne være så fedt. Bum! Nej, Sami! Yeah! Jeg har ellers lige dræbt Robin. Jeg har over mig en ting, der hedder foamer. Og jeg skyder med sæbebobler. Ja, good point. Ej, det er så tæt på. Hvad, mand? Den score bare så perfekt, mand. Ej, kom så, Sami. Vi fører stadig. Yeah. Min tår, de er bare tørre lige nu. Vinder! Hårde tørre. Saltet tørre. Nej! Det var tæt på. Det er så vigtigt, det der. Det er mega vigtigt. Sami, du bumpede til mig. Undskyld. Hvad må du nok sige? Gå nu væk med de der bobler. Det er først nu, det er gået op for mig, det der med boblerne, det der. Det er mega sejt. Sami, op væk! Nej! Jeg troede lige, den var der. Og det var den bare ikke. Nej. Simpelthen ikke. Ej, gider du godt lide det med at tage min boost? Gider du godt lide det være? Ej, det er så vigtigt. Det er mega vigtigt, det her. Nej! Ja! Okay, du går væk. Sami skubbede mig i røven, og så fløj jeg bare næsten ind. Okay, Sami, jeg spiller den op til dig. Du skal bare ego. Nej, jeg tør ikke være ego. Nej. Jamen, du har masser af boost. Jeg tør ikke. Nej. Det prøver jeg. Det er okay, jeg har den. Jeg har den ikke. Du har den ikke.
nej! Ja! Oh, yeah! Den her er ret dramatisk, den her kamp, synes jeg. Okay, okay, jeg har den, jeg har den, jeg har den. Jeg har den, okay, jeg har den. Du har den, du har den. Jeg har den, jeg har den, jeg har den. Ego, ego, ego! Nej, okay, indlæg! Det blev lige pludselig et indlæg, og ikke ego. Flok indlæg! Mange tak, bro. Åh. Nej! Jeg har vel aldrig kan nå den, når den kommer så højt. Hvad laver den? Hvad laver han? Åh, det er så vigtigt, det der. Ja, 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 ja. Ego, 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 ego! Ego! Ego. Sådan. Jeg kan godt lige først tage dræbe nummer, og så går den ind. Ej, jeg kunne bare indse, at jeg kunne gøre noget der. Så nej, der, nemlig. Der, der, der. Så længe du når at dræbe mig, så er alting cool. Ja, så er alting godt. Åh, goddammit, Robin. Men jeg tror, den her kamp er den ender uafgjort. Altså, i form af, at vi har vundet en omgang, og I vinder nok også nogle. Eller, I har allerede vundet en omgang. Ja. Yeah. Men der er sådan super meget plot twist, at I lige scorer to mål her til sidst, så vi går i overtime. Og så er der i hvert fald et eller andet i vejen. Så er der i hvert fald nogen, der bruger hacks. Jeg tror jeg faktisk også, der. Nej, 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 nej. Det gik nok for det. I har vundet. Nej, det er i orden. Oh. Altid blod. Okay, okay. God kamp, god kamp, god kamp. Virkelig. Åh, jeg har fået en badass hjul. Jeg har fået en 8 ball som antenne. Åh, sej. Ej, okay, den skal jeg også lige have, den skal jeg også lige have. Jamen, ved du hvad, Robin, Samrita, tusind tak, fordi du var i spillet med. Skal vi ikke sige, at næste gang, der prøver vi at bytte lidt rundt på holdene, og så prøver vi at ændre botten til All-Star. Og det synes jeg, vi gør på vores kanal. På jeres kanal, så derfor naturligvis, ligesom sidst, der er en link nede i beskrivelsen. Der kommer også til at være en annotation, så der bare kan klikke her på videoen, hvis I gerne vil overføres til Robin og Samritas kanal, for der I kan se næste afsnit. Og det kan I gøre lige nu. Husk nu selvfølgelig, like denne video her, hvis du var ikke godt kunne lide den. Og hvis jeg rigtig gerne vil se mere Rock League sammen med Robin og Samrita, måske også nogle andre mennesker, who knows, husk også at kommentere nede i kommentarfeltet, hvordan det er, jeg gerne vil se holdene næste gang måske. Og ellers husk at klikke abonner, hvis du gerne vil have en notifikation næste gang, der lægger video ud. Og med det sagt, så er der ikke så meget mere at sige, så pøj pøj, folkens.